Vi skal prøve at se lidt nærmere på ligningssystemer, der ikke har en løsning. Og det eksempel, jeg har tænkt mig, vi skal tage fat i, det er den her 3x plus y er lige med 4. Og så har vi 6x plus 2y, det skal være lige med 3. Og vi kan prøve at se, om vi kan løse det her ligningssystem ved hjælp af Gauss elimination. Så først opskriver vi ligningssystemet på udvidet matrixform. Og der samler vi egentlig bare alle tallene sammen. Heroppe fra ligningssystemet med 3 gange x plus 1 gange y lige med 4. Og tilsvarende fra næste linje, 6 gange x plus 2 gange y lige med 3. Vi kan tage den her adskiller med ind, hvis man vil sige det sådan. Og så er vi egentlig ved at være færdige. Så nu har vi vores ligningssystem på udvidet matrixform. Og det vi så skal prøve at gøre nu, det er at prøve at bruge Gauss elimination til at se, om vi kan finde en løsning til det her ligningssystem. Og hvis vi kan, så er vi godt tilfredse, og hvis vi ikke kan, så lad os prøve at se, hvad der sker. Ved Gauss elimination, så vil vi gerne have, at vi først får et tal på den her plads. Det kan vi gøre ved at tage række 1 og gange med en tredjedel og gemme på række 1's plads. Og hvis vi gør det, så får vi et tal, vi får en tredjedel og vi får 4 tredjedel. Og hvad kan vi ellers gøre? Så kan vi så prøve at sige række 2. Der vil vi gerne sige minus 6 gange række 1 og gemme den i række 2. Så der har vi 6 minus 6 gange 1, så det giver et 0. Så på næste plads der har vi et total, så siger vi minus 6 gange en tredjedel, det giver også 0. Så har vi 3 minus 6 gange 4, 6 gange 4 det er 24, så det bliver noget at stige med minus 21. Og nu løber vi ind i et problem, fordi vi har faktisk næsten løst vores ligningssystem nu. Men vi kan lige prøve at skrive det tilbage til rigtige ligninger og se, hvad det egentlig svarer til, det vi er nået frem til her. Den første linje, den svarer til 1 gange x plus en tredjedel gange med y, og det skal være lige med 4 tredjedel. Der er ikke noget alarmerende heroppe. Det kunne vi nok godt finde en løsning på med kombinationer i x og y, så det passede. Den næste ligning derimod, den hedder 0 gange x plus 0 gange y, og det skal være lige med minus 21. Og så løber vi ind i et problem, fordi uanset hvad jeg sætter ind som på x's plads eller på y's plads, så kan jeg ikke få noget, der bliver forskelligt fra 0 på den her side. Så det her, det vil altid være 0. Og så får jeg et problem med at få opfyldt ligningen, fordi den anden side, den er ikke 0. Så nu har jeg et ligningssystem, jeg ikke kan finde nogen løsning til. Det er selvfølgelig lidt ærgerligt, men man kan godt komme ud fra det i virkeligheden med, at der er nogle ligningssystemer, som ikke har løsninger. Og så kan det være rart at se, om man kan detektere det på en eller anden passende vis. Det kommer vi tilbage til, når vi skal til at se på determinanter.